Say something, I'm giving up on you. I'll be the one if you want me to. Jamen det er jeg for. Ja. Ja, det er jeg. Og det er jo fordi, at jeg tænker, at kærligheden er den samme. Ja. At den, som kan være imellem en mand og en kvinde, kan også være imellem to, hvis det er sådan, man er indrettet. Ja. Ja. Ja, altså, jeg tror ikke, at man på den tid havde den samme viden om tingene, som vi har i dag. Nej. Og at noget af det, som Paulus snakker om, det har været, at man har haft det som en del af nogle religiøse sekter, at man har brugt mænd eller slaver som sådan nogle, man havde sex med. Og nogen mener, at det er sådan at det er det, han taler imod Paulus. Men samtidig så må man også sige, at Paulus levede også på et bestemt tid og et bestemt sted, hvor man måske ikke, som sagt, havde den samme forståelse for tingene, som man har i dag. Så jeg synes også, der er noget i Bibelen, som man kan sige, er bestemt af den tid, og så synes jeg, der er noget, som ligger over, altså man kan sige, at der er et budskab, som ikke er bestemt af tiden, men der er også noget, som er præget af den tid, som... Ja. Jamen, altså, man kan jo spørge, om Bibelen har et svar på det, eller om man må tolke ud fra det overordnede budskab, som er i Bibelen, som handler om at have kærlighed til Gud og sit medmenneske. Om det er det, der er det overordnede, og at man så må prøve at finde ud af, hvordan forvalter jeg det her i mit liv, den kærlighed. Og der tænker jeg nok mere, at Bibelen har et overordnet budskab, og at jeg ikke er den, der kan komme ind og sige, at den kærlighed, som er mellem to af samme køn, er ikke lige så gudgivet som den, der kan være mellem mand og kvinde. Ja. Jamen det er ud fra Bibelen. Det er ud fra Bibelen og fra, man kan sige fra skabelsen, at det der med, jamen hvis det var to af samme køn, så ville man jo ikke kunne få børn og sådan nogle ting. Altså, hvor jeg jo tænker, jamen der er jo variationer, ikke også? Og det er jo ikke et eller andet med, at hvis man går ind for vielse af homoseksuelle, så vil alle mennesker blive homoseksuelle. Det er jo slet ikke det, men det er en måde at tage vare på nogle mennesker, som fra naturens side er anderledes end de fleste er. Og det har jo tit betydet, at mange er blevet haft det for det første svært med sig selv, ved at man var anderledes, og har haft det svært, hvis man også for eksempel var kristen, eller fordi jamen, det jeg føler, det passer ikke med det, som jeg skulle føle. Mm. Og der har jo været meget forfølgelse af homoseksuelle, og det synes jeg er frygteligt at tænke på. Ja. Så for mange er det en svær kamp også at være anderledes end andre.